Kom her og sid. Farfar i fjernsynet. Hej, hej. Hej, hej. Benjamin også. Benjamin også være i fjernsynet. Kom her. Så Benjamin også kom i fjernsynet. Kom her. Hej. Er det Benjamin? Skal vi vinke? Hej. Kan du vinke? Hej. Hej, hej. Kan du vinke til far? Hej, hej, far. Kan du vinke til farfar? Hej, hej, farfar. Hej, farfar. Hej, farfar. Ja. Er Benjamin glad? Hả? Er det Benjamin der? Ja, det er det. Det er Benjamin der. Kan du se dig selv? Hvor er farfar? Det ja. Har farfar kasket på? Hat. Hvor bliver du af? Der er du. Skal Benjamin snart i seng og sove? Hvad Benjamin? Lige der. Skal du snart i seng? Klokken den er 7:15. Skal du så snart i seng og sove? Ja, vi er ved at være trætte. Hvor er snutten henne? Hå? Hvor er sutten? Hå? Hvor er suttenæsen? Hå? Skal vi suttenæsen og så i seng og sove? Kan du sige godnat, godnat til Fidio? Godnat, godnat. Kan du vinke og sige godnat, godnat? Kan du sige godnat, godnat? Nat. Nat, ja. Så vil du se, hvad vi har optaget? Skal vi kigge, hvad der er på fjernsynet?